goddag. Så har vi den 26. juli 2018. Og jeg er her på vej på arbejde sidste dag før min sommerferie. Og det ser ud til at blive en fantastisk sommer. Nu har det jo godt nok været i hyldende hammer, der var lummervarmt her de senere dage. Det må godt blive lidt mindre lummer, end det har været. Bortset fra det, så kan jeg sgu ikke klage. Men et eller andet kan man altid finde at klage over. Det er sådan, sådan er det at være dansker, ikke? Nå, men jeg troede lidt med, at jeg ville fortælle dig lidt om idé, jeg fik omkring fødselsdag. Og sådan en MGTOW og sådan, du ved, den duer det er, ikke? Altså, jeg mener, for mig er at når jeg snakker om, du ved, kønsrollerne og kønskampen og alt det her, jamen så er det basically en MGTOW indfaldsvinkel, fordi når, hvis man er filosofisk og er retskaffen og du ved, har integritet, jamen så er det MGTOW. Jeg mener, ellers så er man bare en af de her, du ved, femi-inficerede robotter, som bare render i røven efter kvinder for at please dem, ikke? Og, men fordi man instinktivt ved, at hvis man siger sandheden om, hvordan kvinder er, så er der lukket af for fjams, ikke? Altså, så bliver man luet ud af genpoolen. Så jeg er så i den heldige situation, jeg har de børn, jeg skal have. Jeg behøver ikke at have, du ved, jeg personligt er slet ikke interesseret i at have noget som helst forhold til en kvinde, uanset hvem det er, hvilken kvinde det er, uanset hvor fantastisk hun end måtte være. Altså i min alder, altså omkring de 50, hvad skulle det være for en kvinde, jeg skulle bruge min tid på, ikke? Altså hvad skulle det være for et menneske, hvis det er en, der ikke har været gift endnu, eller ikke har fået børn endnu? Så er det fordi, der er et eller andet galt med hende. Enten er hun fuldstændig en maniac, sådan ambitiøs og karrierekvinde, ikke? Sådan en gider jeg ikke bruge tid på, vel? Eller også så er der et eller andet galt med hende, at hun ikke kan finde ud af at finde sammen med en mand, ikke? Altså, men også hvis hun er 50, hvad fanden skulle man så? Altså, så kan hun heller ikke få børn længere, så er hun jo, hvis hun ikke har børn, så har hun forspildt sin chance i livet, ikke? Så der er et eller andet galt der. Hvis hun har børn, jamen, enten så er hun jo stadigvæk sammen med dem og sammen med sin mand, og så er jeg ikke interesseret, vel? Af gode grunde. Hvis hun ikke er sammen med sin mand, så er det fordi, hun har smidt manden ud. På en eller anden måde. Eller han har rendt skrigende væk, fordi hun er syg i knuppen, ikke? Altså, det er kvinder, der vælger mænd. Mænd tilbyder sig, og kvinder vælger, hvem de gerne vil have, skal befrugte dem, ikke? Selvom de selvfølgelig gerne vil have, at de ser ud som om, at de er uskyldige små violer, som, du ved, er blevet, ja, jamen jeg kunne ikke modstå ham, jeg kunne ikke vide, at han var psykopat 3 dage efter, vi fik børn, vel? Og sådan er det, så lige meget hvad man finder, altså jeg kan ikke se dig, så skulle det være en, som, du ved, faldt i koma som 17-årig, og vågner op som 35 år, eller jeg skal sige 30 år, hvor der potentielt kunne være mulighed for at få nye børn, ikke? Men så er det nok ikke, fordi hun er sund og rask, når hun ligger i koma i 20 år, vel? Eller 15 år. Så det er lige meget hvad? Så er det et spild af tid for sådan en som mig, at bruge tid på kvinder. Ikke? Hvorfor fanden skulle jeg dog det? Det er spild af tid. Og i øvrigt, hvorfor skulle jeg inficere mit børns liv med en eller anden tilfældig starutkælling, altså, så skulle der gå, den sparsomme tid, jeg har med mine børn, den bliver endnu mere amputeret, fordi nu skal der lige pludselig tages hensyn til et eller andet nyt menneske, som jeg har slæbt ind i familien, ikke? Se, hvad katten har slæbt ind, ikke? Fuck det, nej, mand. Altså, det eneste, jeg interesserer mig for, det er mine børn og mit eget liv. Fanden skulle jeg bruge tid på en kvinde for? Jeg har et forlist forhold bag mig, ikke? Så skulle jeg da gerne tage ved lære af det. Altså, man går ikke tilbage til en fuser, vel? Så, nå, men det var ikke det, vi snakker om. Det, jeg ville snakke om, det var omkring fødselsdag. Og altså, jeg synes, det er hyggeligt at holde fødselsdag. Jeg har det fint med. Jeg synes, det er hyggeligt, og du ved, det er fest, og man giver jer gaver og sådan. Det er hyggeligt, og børn kan lide det og sådan noget, ikke? Men for kvinder er det nærmest en religion. Altså, okay, ja, lad os da holde en fødselsdag og bare komme en gave, og så hygge os lidt, og så er det det, ikke? For kvinder er det en religion, altså. Og jeg har tænkt lidt over,
hvad grunden kunne være til, at kvinder interesserer sig meget, så meget for den her fødselsdag. Og så er der samtidig en anden ting, jeg har gået og tænkt over omkring, du ved, frembringelsen af børn, som undrede mig, og så har jeg ligesom bragt de to ting sammen. At det er med, at hvorfor er det lige præcis, når barnet kommer ud af moderen? Altså der, hvor barnet stikker snotten ud og passerer skamlæberne, at man snakker om, nu er der et nyt barn. Fordi, altså, dagen før lå det bare inde i moren og var ligesådan. Ja? Måske kun med 1 promille mindre udviklet, eller 1%. Det går jo stærkt de dage der, ikke? De sidste dage sker der rigtig meget, som jeg lige ved. Men underordnet. Hvorfor er det lige præcis det, der er så vigtigt? Hvorfor er det ikke, hvorfor siger man ikke, om det er 6 måneder før, eller 8 måneder før, eller... Men hvis man efter x antal uger ikke kan grave fosteret ud af moren, så må det jo være fordi, at der er der et menneske. Men hvorfor skal man så først fejre det, når det kommer ud? Hvad er den der fokus på kom ud tidspunktet, mere end kom ind tidspunktet faktisk, ikke? Og så var det slog mig, okay, men selvfølgelig, det er jo svært at sige af flere grunde, hvornår man blev undfanget. Men mindre man er helligånden, så ved man ikke, hvornår man er blevet undfanget, vel? Og der er et andet aspekt også, er, at den hvor samlejet foregår, eller hvad kalder man, inseminationen, den foregår, den er gerne nogle dage før det tidspunkt, hvor man er undfanget. Altså, hvor selve injektionen af sæd, den foregår, så kan der godt gå 1, 2, 3, 4 dage måske, eller sådan noget, ikke? Før selve passagen ind i ægget foregår. Så snakker vi om, fordi altså, folk ved måske, hvornår de, du ved, dyrkede sex, og så må det regne tilbage, og så må det være det, og sådan noget, ikke? Men man kan rent faktisk statistisk set regne sig tilbage. Hvis du ved, at du blev født på den dag, måske endda klokken det ved jeg ikke, men det kommer an på, hvor præcis du kan være det, ikke? Så kan man statistisk set regne tilbage og sige, du er sandsynligvis blevet undfanget den her periode, og du er sandsynligvis resultatet af et sammenlæg, der foregik i de dage, ikke? Og der er et lidt sammenfald mellem sammenlægtidspunktet og undfangelsestidspunktet. Hvis man så siger, at det må være undfangelsen, ikke? Altså, det må være undfangelsen. Det er jo ikke det, at der bliver sprøjtet sæd op i kvinden, der er ensbetydende med, at der kommer et barn. Det er jo ikke sikkert. Der er jo masser, der ikke kan, eller der er en del, der ikke kan få børn, ikke? Fordi der er et eller andet galt med enten sædet eller ikke, eller begge dele, ikke? Men så har vi den situation, hvor der er et undfangelsestidspunkt, tidsrum, som faktisk er statistisk set er en 5-dages periode omkring et eller andet antal dage tilbage fra fødselstidspunktet. Så det vil sige, hvis for eksempel i mit tilfælde, jeg er født den 10. juli 1966. Det herrens år, 1966. Året for Revolver. Yeah. 10. juli 1966. Hvis jeg så regner ud, hvornår jeg er blevet... Altså, du kan finde sådan nogle graviditetskalender. Jeg kan lægge en link til hernede under, hvis jeg husker det. Og hvis ikke, så mind mig lige om det i kommentarerne, hvis ikke. Hvor man kan sige, at du taster din fødselsdato ind, ding, så kommer regneren tilbage og så siger, at du har en konceptionsperiode på det her, og det er sandsynligvis, at det er resultatet af samlejet, der foregik her. Og samlejet er en længere periode, og konceptionsperioden er en kortere periode, men konceptionsperioden er et subset, altså en undermængde af samlejeperioden. Det vil sige, hvis du har en... For eksempel i mit tilfælde, så er min konceptionsperiode fra 12. til den 16. oktober. Hvorimod min samlejeperiode, eller ikke min, men min forældres samlejeperiode, er fra den 9. til den 16. Så det er den her 7-8-dages periode, og så inde i den periode ligger der en 5-dages periode, som er selve konceptionstidsrummet, ikke? Og hvis man bare skal lave et eller andet, altså sige, okay, jeg vil gerne vide, hvornår jeg blev undfanget, så giver det jo mest mening at sige, i mine øjne i hvert fald, og det kan være, at der er gode grunde til at gøre det anderledes, og det vil jeg da gerne høre om, hvis der. Men at sige, i midten af den 5-dages periode, det vil sige, for mit vedkommende, midten mellem
den 12. og den 16. oktober, det er den 14. oktober. Så 12, 13, 14, 15, 16, ikke? Så min konceptionsdag, det er den 14. oktober 1966. Så den 14. oktober, der fylder jeg faktisk, i en mere korrekt målestok, der fylder jeg 53. Og der er flere grunde til, at jeg kunne tænke mig, at man fejrede det, i stedet for at fejre, hvornår man kom ud af ovnen. Ikke? Altså, madlavning og kreationen af kagen er jo meget vigtige aspekter af, hvornår den kage den starter. Man kan godt sige, at det første gang, du tager melet ud af skuffen, så er det mel og skål, og så blander det sammen, og så kommer der ekstra ingredienser i. Jamen, så har du allerede startet kagen. Ikke? Men det er først, når man får kagen til sidst, at man har glæden af den. Ikke? Og det fejrer man så. Men det synes jeg ikke er rimeligt. Det er ikke rimeligt over for faderen og over for barnet. Hvad? Det er uha, når vi flytter der fokus til, hvor det kun drejer sig om kvinden. Det er kvinden, der arbejder så hårdt med at føde. Og i og med manden, han skal være med. Og fødselsdag. Og det er noget kvindeligt, fordi det var der, der kom ud af mor. Så mor skal bestemme, hvad der skal foregå på fødselsdage. Vi er sociale, og vi skal der sørge for, og vi er det er os, der tænker, og vi er kærlige, og det er os, der tænker på hinanden, og vi er sociale. Hvor er vi bare fantastiske. Og manden, det var noget, der foregik 9 måneder før. Det gider vi ikke snakke om. Det er ikke så vigtigt. Vel? Og der kan være flere grunde til, at man ikke synes, det er vigtigt. Fordi hvis man fejrer, hvornår man bliver undfanget, så sender det ligesom det der med abort i et nyt lys, synes jeg. Ikke? Det sender ligesom aborten i et nyt lys. At man ligesom går hen før aborttidspunkterne, ikke? Og siger, nu fejrer vi, at du bliver undfanget, ikke? Hvis man har fokus på børn, de fejrer undfangelsestidspunkt, så bliver der fokus på, at det rent faktisk der, at barnet bliver født. Og hvis man så fjerner det bagefter, så giver man det ikke mulighed for at fejre sin undfangelsesdag i fremtiden, vel? For det andet, så kommer der fokus på, hvad mor egentlig rent har lavet på det tidspunkt, ikke? At der vil være fokus på at registrere, hvornår den der undfangelsesdag, den rent faktisk var, og hvad mor rent har lavet i det tidspunkt. Ikke? Det er jo så dejligt for kvinder, at når barnet kommer ud, så er det jo 9 måneder efter, hun rent og du ved, og pikkarusellen, ikke? Og en eller anden tilfældig støder har insemineret hende. Og dog måske i den periode på 8 dage, der lå hun med 4 støder og lå så knep tyk, ikke? Og der, hun ved ikke, hvad for en af dem det er. Men tilfældigvis har hun fundet sig en mand i mellemtiden, og så bildte ham ind, at det er hans barn, ikke? Altså nogle ting der kan man lige få lidt undermineret, synes jeg. Ved at fokusere på, at når man, hvad lavede du i det tidspunkt der? Ikke? Og hvis man hvert år skal fejre konceptionsdag, jamen så bliver der jo gentagne gange fokus på, hvert år bliver der fokus på, hvad rent mor lavede i de dage der, ikke? Hvad skete der? Skete i de dage? Og det er jo måske derfor, at kvinder har så travlt med at fjerne fokus fra konceptionstidspunktet til fødselstidspunktet, ikke? Fordi vi skal da væk fra, hvad mor rent har lavet dengang. Så fremover har jeg tænkt mig at fejre min konceptionsdag. Og så bliver det så godt, man bliver lidt ældre, ikke? Man bliver lige med et hug, så bliver man lige 9 måneder ældre, ikke? Men det har du sgu været hele tiden, ikke? Det har du været hele tiden. Og det vil være dejligt at få noget fokus på, hvad det er, altså, hvad det er, der sker. Og så vil faren jo også, så vil man jo kunne fejre både faren og moren samtidig på en eller anden måde. Ellers er fødselsdag, det er jo kun noget med fejre mor et eller andet sted, ikke? At vi skal da huske, at du kom ud af mor, ikke? Så det er altid det der med at fjerne fokus fra far og mor er den vigtigste i verden, ikke? Nej, lad os gå tilbage og fejre konceptionsdagen. Det er det sidste nye. Det er det nye sort inden for sociale begivenheder, ikke? Så jeg tænker, det var en måde, hvor man kunne gøre noget, som jo en ting, jeg skulle lige nævne, at der vil være meget fokus på, når man skal fejre en konceptionsdag, ikke? Eller det kunne lægge op til i hvert fald, at man som inseminator, altså manden, måske godt kunne tænke sig at sikre, at hvis mor hun planlægger, eller at man aftaler parret imellem, altså mor og far planlægger, kommende mor og far måske, planlægger, at nu kunne vi godt tænke os at lave et nyt barn, så river de lige 14 dage ud af kalenderen.
hvor mor og far er et sted, hvor de har styr på hinanden, ikke? Og særligt har manden styr på mor. Så i 14 dage, der er hun under konstant opsyn. Og i midten af den 14-dages periode, eller måske i den første, du skal jo teknisk set, kan måske lige regne lidt på det, det ved jeg ikke, men det er der kloge mennesker, der sikkert kunne finde ud af, ikke? Og hvor lang tid den her periode skal være, der laver man selve inseminationen. Så man er sikker på, at man kender inseminationsdagen, og man gør det kun én gang. Det er ikke sådan, at du gør det 2-3-4 dage i træk eller sådan noget. Du gør det én gang i den 14-dages periode, eller hvad periode nu skal være, og så satser du på, at hun bliver insemineret. Og så ved du nøjagtigt, hvornår det var. Så kan du fejre samlejedagen. Du kan også regne ud og sige, okay, jamen, vi går ud fra teknisk set, at det er den gennemsnitlige konceptionsdag, fordi i ret beset betyder det jo ikke noget, om det var den ene eller den anden dag, det skete. Vel? Du kan have en officiel konceptionsperiode, der siger 4 dage. 4 dage efter samlejet, der blev du konceptioneret, og der er du, du ved, der blev du født. Så er der styr på, hvem faren er. Moren har ikke... moren har, og faren har mulighed for at fejre konceptionsdag, og alle er glade. Ej, det går værd, at kvinden ikke er glad, fordi hun ville måske gerne ligge og blive humpet af en 3-4 mænd, og så sikre sig, at den bedste af de 4 får lov at inseminere hende, ikke? Så det synes jeg var det ville være en glimrende idé. En glimrende idé. Så det har jeg tænkt mig at gøre fremover, det er at fejre min konceptionsdag, som er 14. oktober i år, næste gang. Og ja, og hvordan det skal fejres, det ved jeg ikke, om det skal være hvordan lagkager. Så det kunne man, hvis du har nogle idéer til, hvordan man kunne fejre det, og så gøre det til noget nyt og specielt. Og du ved, ligesom man fik indført valentinsdag, ikke? Er det ikke det, det hedder? Hvor man skal give sin kæreste et eller andet blomster eller sådan noget, en gave. Så hvordan konceptionsdagen? Hvordan skal man fejre den? Hvilken tradition skulle man... hvilke kager skulle man spise? Eller skulle man spise kager i det hele taget? Eller, ja, hvad skulle det være, ikke? Så... Gode idéer modtages med kyshånd, og ellers så må du have en rigtig dejlig dag. Kan du have det godt.